hvad der foregår. Det handler om den der bøde, som sagens venner har fået af det kærlige Martinus Institut. Har vi tændt, eller båndoptageren tændt og alt det der? Ja, vi er tændt. Det var tændt. Så der bliver på, så alle kan se, hvad det vi ikke må tale om. Det er det, du fortalte, vi ikke må tale om, ikke? Så nu taler jeg om det utallige. Jeg fortæller lige kort, men jeg tager kun 2 minutter. Bare lige for god ordens skyld, jeg lavede en fejl på en tv-udsendelse for 3-4-5 måneder siden, hvor Ingemar Fridell interviewede mig, og der troede jeg nemlig fejlagtigt, og jeg vidste simpelthen ikke, hvad der foregik. Og derfor korrigerede jeg lige det her øjeblik. Det, jeg sagde, var forkert, og derfor skal vi senere have sat en lille tekst ind på den film, der handler om bøden. Og det snakker vi Ingemar og mig om senere på Inget Holk. Fordi det, der er sket, det er, at Søren og Inget har betalt fuldt ud til Annette, og jeg skylder stadigvæk Annette nogle penge og nogle andre mennesker. Vi er blevet dybt forgældet resten af vores liv, måske et liv frem, eller til vi er 150. Så det der kære institut har jo sat os i en kæmpe klemme med det der, og det vil jeg bare sige, der ligger et dokument her, hvor bøden skal deles i en tredjedel. En tredjedel, en tredjedel, en tredjedel. Og sådan ligger landet, men det kan vi gå dybere ind i senere. Nu skal vi give Jes Bang en hånd, og så går vi i gang. Okay, ja, tak. Ja, tak. Det er første gang, jeg holder foredrag her, eller hvad det hedder, ikke? Det startede med min mor jo, Annie, alt sammen, ikke? Fordi hun kom jo herop. Hun kendte jo Martinus. Og hun kom i 60 og 70, og hver sommer så kørte vi hende op med bil og hentede hende en uge efter. Min far var meget tolerant. Han spurgte slet ikke, han vidste ikke, hvad det var. Men han, det var i orden. Og min mor, hun sørgede jo for, at hvad skal man sige, familien, det kørte godt det hele. At jeg fik en meget god barndom. Hun sørgede for først, min far, han var inden for jernbanen. Det var man, hans mor sagde. Det skal man inden for det offentlige efter 30'erne. Og så min mor sørgede for, at jeg skubbede hende ind og blev statsofficer og revisor. Og aften læste det, ikke? Og så, at jamen, det kørte godt. Han kørte det nemt. Og han havde så 3 damer inde ved Kongens Nytorv i Hovedværksgade, ikke? Et kontorfællesskab. Og der var fru Virkus, der var første dame. Og hun var første dame i 35 år. Han var meget stabil, min far. Hver morgen så sad han og barberede sig, og så kørte han bilen op til Holte station, vi boede nær ham, og så parkerede bilen og tog toget ind til Nørreport, og så gik den til kontoret. Og det lå helt fast i overvildt, 60, 70, alle de der velstandstider kørte, ikke? Og vi boede meget smukt ude nær ham, lige op til Dyrehaven, og det var ret, ja, husene var ret billige, det var sådan en type huse. Der lå 20 ned af vejen, ikke? Og der boede vi i en koteletgrund. Det var en arkitekt, der havde sat sig på runden selv. Altså på det selv. Men så havde han lige fundet noget op i trøjer. Så han spurgte min far, vil du have den? Og min mor var med, og det ville hun godt. Ikke? Min far havde også tænkt, at vi skulle bo ude ved Jægersborg, hvor der lige var bygget nogle lejligheder. Stor lejlighed. Han var kontormand, der var orden, sagde han. Enkelt. Ingen have og alt det der, ikke? Men det var mor på den måde. Og så fik hun så en havearkitekt til at indrette haven, til at designe haven. Så den gik meget smukt ned, en lavning i midten, og det var mig, der stod græs. Jeg kender den lavning ud af. Og jamen, det gik i årevis. Meget ens. De levede meget ens, mine forældre. Ikke? Det var TV-avisen. Hallo, ding, så kvælder jeg. Jeg boede op på første sal, og min søster ved siden af. Og så, ja, hvad skal jeg sige? Det var det der Martinus, det stod nede i stuen. Alle de hvide bøger, plus det evige verdensbillede, som jeg har stadigvæk fra 65, ikke? 62. Ja. Uden hendes, hvad skal man sige, styring af familien på den måde. Min far havde meget respekt for hende. Hun var lidt ældre end min far. Hun var en 6-7 år ældre. Noget af den stil. Og de kørte godt. Han var vædder, og hun var vægt. Hun sørgede for, hjemmet var meget smukt og enkelt. Og så, men samtidig havde hun var ikke helt rask altid. Hun var lidt ligesom... Mine forældre, det var ligesom Varnes i...
i Matador, hvor Måde altid skal op og sove. Hun sov middagssøvn hver og gik tidlig i seng. Så for at sove det meste, hun havde hjerteflimmer også. Og sådan noget bihule han også. Så, ja, det kunne jeg høre. Ja. Annie. Ja. Min far, han udviklede noget vrede og noget hissighed, han havde i sig fra sin far, der lå tilbage. Men jeg kunne se billeder fra hans unge dage. Før var han meget kultiveret og smilende herre, men han blev sådan lidt, og min mor var, hun var ikke helt glad for det der opførende, ikke? Men så blev hun bare glad for mig, min mor. Hun sagde, at jeg efter 3 måneder, så lå jeg og smilede til hende som baby. Og så smeltede fuldstændig. Min søster var selvfølgelig også, men hun kunne ikke lide at være barn, det ene. Hun ville være voksen, sådan set, ikke? Hun ville styr på det, ikke? Sådan får vi. Ja. Jo, og så, jamen, så kunne jeg se ned ad vejen, der boede de 2 voksne, 2 børn. Over hele linjen. Ja, der var ikke siddet af 3 børn, ikke? Det gik ned af her, og der var masser af børn at lege ud. Det var en lukket vej, vi boede ned for enden. Jeg kunne køre rulleskøjter og alt det der ned i skoven. Så begyndte jeg at gå til guitarundervisning. Det var nede i Holte. Og der fandt jeg var en, der levede som bohem. Bohem. Yeah. Og så undrede mig sådan, kan man leve? Han boede helt alene. I sådan en lille bitte minilejlighed, hvor der er ind til næste lejlighed, der var et toilet. Altså så den ene åbne, der var ikke, man kunne ikke se, om den ene var derinde. Så der boede han, og det kunne jeg slet ikke, midt i Holte, det gamle lige på hjørnet af Kongevejen, og så op til stationen. Ikke? Der boede J.O. Addison, stod der ude på døren. Og der kom jeg om vinteren, og en halv time om ugen, og sad og spilte jazzgitar. Det var ret svært. Han havde spillet på sådan en liner, luksusliner, og han havde kunne også male og tegne. Og så en aften, jeg kom til at banke lidt på, så åbnede han, så stod der sådan, at jeg kunne se, det var en sut, der stod i den, som han åbenbart havde, så jeg kunne se, at han havde brugt som model til tegnemodel. Og så sagde han, han ville godt ind. Så sagde han, du kan se, jeg underviser. Du skal ikke ind nu. Og så han lige løl og sådan derinde, ikke? Så, men så fik han ham ud igen. Så jeg kunne se, at der var foregået noget der. Det var det, men så sagde han til mig også, jeg kan godt lide kvinder, men jeg fejrer selv. Så jeg kan godt lide, jeg fejrer selv. Men så en gang, jeg kom gående ned på gaden, nede ved Holte, vi skulle til noget fest ude i Virumhallen og sådan noget der. Så kom han med en meget smuk kvinde gående der, så tænkte jeg, hold efter, han kan nok. Alligevel, så kørte han sig, og når man kom lige ind til ham, så kom man sådan set ind i køkkenet, men det var jo der, hvor vi sad og sådan noget. Det var slet ikke. Det eneste køkken, der var over, det var en lille kogeplade. Du ved, det tykke, med det tykke jern, ikke? Og der stod en stor bøf på. Så var han ved at stege, mens jeg sad derinde og spille guitar, ikke? Og så, ja, det var ret vanskeligt, fordi det var meget vanskeligt og kortere, han kørte, så jeg måtte træne. Nå. Ja, og det kommer vi til bøde. Og det kommer vi til bøde, halløjet, ikke? Men det er fordi, jeg har næsten en hel time. Så jeg har god tid. Men det var fantastisk. Du var også aldrig med, at du beskrev dit liv så kristalklart. Ja. Fantastisk. Det var en god oplevelse. Skulle se, hvor du følte mig fra med Martinus hele. Jeg var 4 år, da vi flyttede ud til Lærum. Det ændrede mit liv fuldstændig. Og så nede var der i skoven, det der så det danske Schweiz, og der var Mølleåen. Jeg har været rundt i Mølleåen der. Det er så smukt. Og de der åer og alt det der var dernede, ikke? Og det var fantastisk. Det var helt vildt at komme med cykle dernede, og ja, det ændrede mit liv fuldstændig, ikke? Så kommer vi fremad jo, sådan 1965, og så bliver jeg lidt ældre, 13-14 år, så. Jamen, så var der gang inden ude på bakken. Og vi boede ikke ret langt fra bakken. Jeg kunne cykle ud af bakken. Når vi ikke var på Bornholm sommerhus derovre, så kunne jeg cykle ud til bakken. Og der var altså gang i den. Der var rock and roll. Det der hitmakers og sådan. Og ja, rock and ghost, vanguards. Sådan. Det var før hippietid. Før hippietid. Men det var hele opvæksten. Den kørte. Nu skal I høre, hvordan det lød.
Helt alene ind til bakken. Bare for at være med i det der. Der var så meget gang i den, ikke? Og der var, det var Valhalla, der spillede de Wrong Road. Der var gang i den med piger med strutskørter og høje hæler og fyrene med blanke sko og alt det der, ikke? Og så var der, ja, så Place Miguel. Det var lidt pænere. Sir Henry and Spotless med slips og sådan noget, de stod sådan der, ikke? Jamen, der skulle man så købe en øl. Hvordan kom du til at læse Martinus? Nå! Det kom senere. Lige det kom senere. Okay, du er faktisk lige voksen. Ja, ja. Over 30. Ja, men noget den stil, før jeg rigtig begyndte, ikke? Mm. Ja, men jeg har læst det meget grundigt. Bruce Jensen og Mogens Møller har jeg været igennem, og jeg kender det. Og så, fordi min mor, hun snakkede ikke rigtig om det. Sådan til det. Vi havde på besøg af forskellige herindefra, enkelt herrer, der kom på besøg imellem, men ellers var det levede mine forældre meget isoleret. Der skete ikke meget, sådan det var TV-avisen, og det var gode ture. Der i weekenden gik de sure. Min far han sad og hørte Mozart nede, nede i stuen, og han kunne ikke helt forstå det der på mit værelse, når jeg spillede hen over radio med elgitar og alt det der, ikke? Men jamen, det var noget helt andet. Vi kommer frem til Martinus. Det er godt, ja. Synes det er interessant, at du fortæller hele historien. Hele historien. Men det der med at leve på en anden måde end familie. Ja. Det var det, jeg tænkte, kan man det? Fordi jeg troede kun, man kunne leve far, mor og børn. Man kunne også leve for sig selv. Så halvdelen af mit liv har jeg levet som bohem i København, og halvdelen i familie. Ja. Og familie, det var der hver gang, der kom børn. Så tog jeg hver gang. Så tog jeg det op, ikke? Så tog jeg ansvaret, sådan set, ikke? Og så, jamen, så er jeg jo god håndværker. Jeg vil godt bygge, og så er jeg gået på. Min far satte mig ind på Byggeteknisk Højskole. Han sagde, den knægt, han kan ikke finde ud af at det der med revision, ligesom jeg kan, ikke? Men han har nogle gode hænder, åbenbart, ikke? Han har rost mig, han kan forstå mig, ikke en skid, min far. En gang har han rost mig, og det var, da vi var i Tivoli og slog søm i. Det der sygtom og søm, ikke? Så sagde jeg, det gjorde du sgu godt. Ja. Han sagde, det er den eneste gang, eller hvad? Nej, så er det faktisk ikke skidt. Men det der, den måde, hvad siger du? Monika og mig, vi skal til Solgårdsparken ved Køge i morgen aften. Nå. Og danse til The Rocking Ghosts. Ej, hvad skete, hva'? Men de spiller stadigvæk, hva'? Ja, yeah. Det var sådan to lange fyre, der stod i hver sin side til mikrofonen, bas og guitar. Og så midt i, så var der en lille fyr, han væltede rundt, sangeren. Han væltede rundt, en lille fyr, ikke? Og det er ham, der synger endnu? Ja, lige præcis der. Han gjorde det godt. Ja. Du hører dem hele tiden? Ja, ja, ja. Ej, det var godt. Jamen, har du truffet Martinus, når du nu har læst det? Ja, jeg har været i biografen en gang, inden at se Nærkontrakt af 3. grad sammen med min mor. Og så sagde min mor, det er Martinus. Okay. Han kom sammen med to herrer og satte sig nede på sofarækkerne. Der sad han. Det er sådan, ikke? Så har jeg været forskellige selvudvikling. Landmark Forum, yoga, sådan noget, meditation, Scientology. Alt sammen har jeg prøvet. Og gået ud igen. Yes, du skal nok fortælle lidt om, da du stoppede med at være hippie der omkring i 70'erne. Hvorfor fik du det skift? Jo, så skete der det. I 71, der var jeg afhængig af øl, has og cigaretter. Så tre ting, alle tre ting. Så mødte jeg en pige, der hed Lisa, til en fest ude nede ved Skodsborg og sådan, ikke?
Jamen, så kørte vi rundt lidt sammen om sommeren i min bil. Jeg havde sådan en Citroën. Og så sagde hun, du kan godt flytte ind på mit værelse. Han boede inde ved Søerne. Tre værelser ud til Søerne. Og så flyttede jeg ind sammen med hende. Lisa. Hun hedder rigtig Grete Lise. Hun kom fra Bornholm. Hun var flygtet fra Indre Missions. Og hun var lige flyttet fra en fyr, hun havde boet sammen med. Altså. Og indrettet meget, meget smukt. Hun gik på kunstnermærkeskolen på 5. år. Og alt, hvad hun havde, det var design. Bare bestik, det var hejfinde, ikke? Og det var blokhand, kopper og sådan noget, ikke? Så det, og så læste, og så fik jeg en kold tyrker. Jeg vendte mig af øl, has og cigaretter. I løbet af nogle måneder eller noget, så røg jeg ud af det. Det var skidesmart. Så det var en god vending, Lisa tog, og jeg har mødt hende siden og taget tak. Det, ikke? Så kom så Rødstrømpetiden. Hvor, ja, og den var rå, fordi så ville hun have, at jeg skulle læse alle mulige bøger og alt muligt og sådan noget. Og så det første, hun sagde, da jeg mødte hende i Netto over på Bornholm, hvor hun flyttede der, så sagde hun, jeg har altid ville sagt undskyld for min opførsel dengang. Det var meget sødt. Og hun siger det, så siger jeg, det var dig, der lige vendte mig af med alt det der stads, ikke? Ellers kunne jeg have kørt videre ind i København, så havde jeg ikke siddet her i dag, så havde jeg røget for meget, så havde jeg ødelagt lungerne og sådan noget. Og vil du høre mere om Martinus? Ja. Jamen, altså, når man du skal fortælle. En, som har været levende samtidig, havde jeg sagt. Ja, altså, du har oplevet samtidig med min mor. Ja. Men jeg var jo ikke med heroppe. Okay. Jeg har været inde på instituttet et par gange. Hvad hedder din mor til efternavn? Bang. B-A-N-G. Annie Bang. Ja. Hun holdt så meget for sig selv. Men jeg tror, du skal fortælle hele historien fra Adam og Eva til i dag. Ganske langt, kronologisk. Du skal holde dig til historien, for din historie er interessant. Ja, okay. Ja. Tak. Ja. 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 Jamen, så kom jeg, så fik jeg så noget undervisning i guitarspil. Aftenskole. Der var sådan, det var meget gang i de 70'erne, ikke? Og så mødte jeg så Lone, selvfølgelig. Sad med en guitar øn. Og så, jamen, så byttede jeg mig til en lejlighed inde i Kronprinsessegade, en indre by, ikke? Der boede vi i 10 år, der fik vi Ida Line. På 4. sal, der var 64 trin op. Der boede vi en treværelse øverst. Det var meget smukt. Vi kunne se ud over Marmorkirken om morgenen. Vi sad ude i køkkenet, der kunne vi også et lille bord. Det var lidt småt alt sammen. Men der var så gulvet. Det sank så meget på midten, så hvis man stillede en rullestol, så kørte den ned. Sådan foregik det. Men Ida lige var meget tilfreds med det. Sådan. Men i det... Ja, så det der med depression og kvinder, fordi min far havde hysterisk anfald. Det blev værre og værre, sådan set. Ikke? Og så fandt jeg også kvinder, som var hysterisk. Fordi at det gør man. Man repeterer barndommen jo, ikke? Barndomsstemningen derhjemme, ikke? Så at Lone, og hun var meget kvik og sådan, og det læste medicin og sådan i starten og sådan. Men hun blev mere og mere depressiv og opførte sig. Nogle gange lå hun ned på gulvet og hyldede og skreg, og så begyndte hun at ryge cigaretter og rødvin og sådan noget, og så blev vi selvfølgelig skilt og sådan noget, ikke? Så det passede fint at slippe af med hende og sådan noget. Så ja, for fanden. Så flyttede jeg så ud, vi havde en kolonie herude i Gladsaxe, til Carl Nielsens Minde, så hvor jeg byggede en vinkel på. Jeg har gået på bygningskonstruktørskolen, så jeg kender godt til byggeri og sådan noget. Jeg kan godt lave de forskellige håndværk og sådan, ikke? Så byggede jeg en vinkel på, og så rykkede jeg derud og boede derud. Sådan set, ikke? Og så skulle jeg selvfølgelig møde en ny kvinde, som også havde det der depressiv over sig. Ja, ja, ja. Men der gennemskuede jeg ret hurtigt, fordi jeg gik til noget, der hed Landmark Forum, som var noget transformationskursus. Man træder ud af fortiden, fordi vi var gået ud af Santolde i 82 og lavet de frie santologer i Danmark på den måde. Ikke? Også, men så Landmark Forum havde en anden tilgang til det, til at man kunne transformere ud af fortiden, ikke? Og de er så nu over i London og sådan noget. Man sidder i et forum, 200 mennesker, der transformerer i løbet af en weekend ud af fortiden. Det vil sige, at mit liv gik sådan der, og så gik det sådan der efter Landmark Forum. Og der fra at være mere socialist, så bliver jeg kapitalist.
Jamen, det er ikke engang løgn. Fordi ellers kunne vi slet ikke klare os med Katja, og hun ville have tre drenge, du ved, ikke? Og hun skrubb hysterisk og så videre, ikke? Men hun var god håndværker, for hun var violinbygger uddannet, ikke? Har du stadigvæk gift med hende? Ja, det hedder det. Sådan set, det hedder det. Men de senere år, så har jeg så arvet sommerhuset på Bornholm, der bor lige ud til havet. Dejligt sted. Og det har jeg så sat i stand til helårsbrug, sådan set. Det er ikke mere eller mindre, sådan set. Altså, langsomt bor jeg derovre, og så selvfølgelig også nede i Velen, hvor vi bor ellers. Og der har vi også lavet udlejning, værelser og sådan, Katja og mig. Fordi at vi lavede et samarbejde, fordi jeg er sådan en starttype. Jeg starter hele tiden, men jeg afslutter ikke rigtigt. Men Katja, hun kunne polere og gøre bedre. Så når jeg var færdig med en lejlighed eller et hus eller et eller andet værelse, så kom hun i 2 måneder og sleb væk og alt det der. Ikke? Og så stod det fint klar. Og så, så hentede vi møbler og sådan noget i det der velhavende område, dernede ved Elben. Vi boede i Risen, Blankenese, den dernede ved Elben ligger der. Ikke? Og det fandt jeg ud af, da jeg kom hjem til hendes mor. I virkeligheden ville jeg prøve at slippe af med hende først, Katja, fordi jeg havde opdaget, at hun var deprimeret, og jeg gad ikke mere. En gang til det samme, ikke? Så opdagede jeg, hvor rot det var at bo nede ved Hamborg. Enten var du nede under, eller også var du ovenpå. Der var ikke rigtig den der store mellemvej, som der er herhjemme, ikke? Når jeg var handicaphjælper. Ikke? Så klarede jeg mig at finde en meget god løn og kunne klare mig, ikke? Men det var det ikke det. Enten ikke. Så jeg hævede os til den højere middelklasse. Sådan til det. Jeg så, hvordan de gjorde. Det er fordi, det er en lang. Det er jo noget med at sætte i stand og sætte i stand til og udlejning og alt det der. Ikke? Det er sådan, det kører på. Det er jo det, vi kunne finde ud af. Det er den måde. Og det er jo meget smart, fordi man behøver ikke lave en skid. Sådan til. Hvis man først er noget i stand, så har jeg 2 lejligheder på Nørrebro, som betaler husleje. Jeg bor forskellige unge mennesker. Og så jeg har ikke rigtig behøvet at gå på arbejde. Så derfor kunne jeg være der for mine tre sønner også. Vi har et meget tæt forhold. Ja. Selvom moren skubber på stedet, så vil jeg være her. Sådan foregår det. Ja, nu kommer de så over på Bornholm alt efter det her, så skal det over. Ja, sådan foregår det. Ja. Nå, men så skal vi så gå videre med Martinus halløj? Det var det, du snakkede om. Så var det, jeg kom hjem, fordi vi har lavet alt det hul om hej dernede i Vækken, ikke? Så kom jeg hjem her, og så kunne jeg se, at der var foregået en splitter. Anede ikke, at det var delt op på den måde som her. Jeg synes bare, at instituttet det var blevet pisse kedeligt. Fordi når jeg kom derop og sådan noget, der var ikke rigtigt. Og det var bare de der samme, der havde været der masser af år, der kom der, ikke? Og de sad bare til nogle kvinder, meget søde og venlige, men de var kun interesseret i at møde hinanden. Og sidde og spise sammen og gå tur på stranden. Og så et givende foredrag og så tage hjem igen. Og gik sammen næste år. Ikke? Og så fandt jeg ud af, at de der donationer, det som har været der i min mors tid, der var det Martinus, der var Mogens Møller og forskellige dedikerede folk, som, og Martinus, han styrer det lidt for den der lille sjove lejlighed, I kender ovenpå, ikke? Så han sad der og så hyggeligt, sådan set, og gammeldags. Og der var det var overklassen, der støttede det, og så kørte de det derinde, med, ligesom, sådan på en, ligesom spejderbevægelsen, almennyttig fond. Ikke? Og så viste det sig, at det var ligesom blevet befolket af nogle mennesker, som mente, at de kunne leve af det. Folk, der ikke rigtig havde noget erhverv selv, men ligesom mente, at det kunne... Fordi hvis man er inde i de forskellige yoga-bevægelser, så kan man få et måltid mad. Man kan få lov at overnatte. Men man kan sgu ikke få sådan en løn med pension og hele svineriet, du ved, ikke? Men det gjorde de der, fordi donationer væltede bare ind, ikke? Og så skete der det, at det var så villigt at finde Benson og Wilson og sådan noget. Jamen, det var deres egen virksomhed. Det blev til sådan en slags investeringsvirksomhed, ikke? Fordi millionerne smuttede ørning af sig selv, ikke? Det var meget smart, ikke? Og så investerer de som om, det er deres egen virksomhed, fordi de kunne ikke finde ud af at lave noget selv. Det kunne de tidligere, hvad skal man sige, med investorer og sådan noget, ikke? Hjælpere, ikke? Ja. Nå, men det er en helt anden sag. Men så fik jeg den idé, at jeg ville tage dig ind i åbningstiden og bede om at få de returnere de penge. Hvad årstal er vi i? Det er et par år siden. Ja. 22? Ja, sådan, ikke?
Så kørte, når jeg var i København, fordi jeg boede dernede ved Vægelsen, så kørte jeg så ind i åbningstiden. Ikke? Først så fandt jeg ud af, at de slet ikke havde åbent al den tid, som der stod på nettet. Der stod på nettet, de havde åbent fra 10 til 15. Så viste det sig, at de var kun åbent fra 10 til 12. Jeg kom lige lidt over 12. Og så sad han derinde, og han gad ikke åbne op og sådan noget. Nå. Det var Peter... Hvad hedder det? Peter Bensen. Peter Bensen, ikke? Og først snakkede vi meget med ham, da han så fandt ud af, hvad det var, jeg var ude på. Så blev han rasende. Han stod nærmest og hoppede. At jeg ville have de penge tilbage. Han stod nærmest og hoppede af raseri derinde. Og så ringede han til Jan. Jan, der er en af dine folk herinde, og så videre. Ej, han ringede og sagde, har du sendt en kassemand ind til os? Ja. Sådan, ikke? Så det har jeg. Jeg kendte dig slet ikke på det tidspunkt. Nej. Jeg vidste jo ikke, du gjorde det. Nej. Sådan, ikke? Ja. Og så sagde jeg til den derinde, vel, hvad? Jeg kommer hver gang, jeg er i København. Fordi jeg skal lige ind på min café ind ved runddelen, hvor jeg får kaffe latte om eftermiddagen, ikke? Og så kan jeg lige på vejen ind, kan jeg lige køre op. Og det gjorde jeg så flere gange. Og han blev mere og mere rasende på mig. Han stod sådan i døren og åbnede døren. Ud! Sådan sagde han. Så siger jeg, kan du tale sådan ind på det her højt hellige sted? Sådan kan du ikke tale sådan gadegangsbro, ikke? Så stod han sådan, og jeg satte mig bare på sofaen derinde og kiggede på telefonen, som man plejer. Så var det så, jeg fandt ud af, at Marianne sagde, at hende der Pernilla, nej ikke Pernilla, men Annette. Annette havde en masse penge i klemme, som har været Kurt Christensens kone, ikke? Så kørte jeg så ud til hende og tog hende med derind. Fordi så, det var hende, der havde penge i klemme, og jeg bare chauffør for hende. Så hun var lidt overrasket der først. Men så ham, der var derinde, jeg kan huske... Torben, der stod derinde, han var sådan set meget venlig. Han var sådan lidt ikke rigtig enig i, hvad det var for noget, det drejede sig om. Han er også bestyrer. Ja, men så sagde han, jamen I kan få en aftale med den daglige leder, Pernilla, om 14 dage. Nå, men så om 14 dage efter, så hentede jeg så Annette igen. Og dengang havde hun forberedt sig. Så hun sad sammen med Torben og Pernilla der, og der sad mig og Annette. Og hun holdt et langt foredrag om Kurt Christensen, og Pernilla fik et chok. Hun fik et chok. Pernilla Rosell. Og Pernilla Rosell, fordi hun er den type, der gerne vil være idealist. Men hun er så fedtet ind i det der. Hun bor jo i et hus herovre, der er ejet af instituttet. Ikke? Villa Rosenberg. Ville Rosenberg, og så får hun så løn for det, altså fedtet ind i det, og så samtidig i virkeligheden under, og det er jo flere penge de får, jo flere mere bliver de så fedtet ind i det der lønhalløj, og det er jo ikke på småt, det er jo en pæn løn, pension og helt sådan noget, lige pludselig kan leve af det. De venter lige til de får lidt mere, sådan lidt flere timer. Åh, det bliver en timer ledende i det, og så videre. Ikke? Om det så er rettelser, det er jo også betalt, og sådan noget. Og så er der, jeg ved ikke, hvad det så er, så er det heroppe, og så videre. Ikke? Ja. Så sådan er det. Så prøvede jeg så, fordi jeg fandt ud af, at det var villigt. Fordi jeg fik et kursus ud af Peter, i hvordan det hang sammen. Uden Peter, så vidste jeg ikke baggrunden, fordi det er ikke sådan lige at gennemskue. Fordi det er noget lusk hele vejen igennem. Det er lidt her, lidt der, lidt der. Sådan set, ikke? Det er ikke sådan lige umiddelbart at gennemskue. Og det er jo også mange, der er deroppe. De kan ikke forholde sig til det. De har bare fået at vide, at de der udbrydere, det er nogle platte idioter, der bare vil ødelægge Martinus. Sådan, ikke? Og jeg havde også en kammerat, Jan von Mühlen, og at, han havde betalt til retssagen, ikke? Og ham og mig, han sagde, du skal ikke ringe mere til mig. Sådan sagde han. Vi havde været sammen i, mødtes i 25 år i byen, café og alt muligt, og snakke. Han var jo meget, han skrev i det der Kosmos. Nå, men det var helt andet. Det var ham, der var Krummer og Goldsmith Arving, ikke? Og Krummer og Goldsmith Arving, han havde givet penge også til retssagen mod, så det er jo klart, ikke? Så. Der kom det, så ved vi jo, at det kom her. Ja, han, altså, han bliver ikke hele, men altså... Der var flere tusind der, sådan ting. Ja. Jamen, der står intet i regnskaberne, hvor altså pengene til retssagen har de skjult i alle regnskaberne i de 7 år. Retssagen. Det er de 7 år, retssagen foregik skjulte, blev det skjult i regnskaberne,
alle de udgifter, de havde til advokaterne, de blev givet direkte af en eller anden sponsor til instituttet. Det er sådan, det er foregået. Det skal du lige gentage, Jesper. Ja. Altså, der er ingen, der ved, hvad der er med instituttets regnskaber fra 9 til 24, ja. Står der ingen advokatudgifter. 0 kroner. 0 kroner. Det er ikke nævnt. Ja, så man ved ikke, hvor de kom. De kan jo bare sagtens være kommet fra donationerne. Ja, selvfølgelig. Det er da oplagt. Ja, ja. De er bare trukket ud derfra. Ja. Selvfølgelig. Det er jo klart, når det er her, men det er der ingen, der kan. Ja. Kan du ikke dreje kameraet? Jeg tror, hun vil sige noget. Ja. Jeg synes lige, jeg vil fortælle, hvem jeg er, for der er nogle af jer, som jeg ikke kender. Og jeg er en del af retssagen på den måde. Jeg er gift med Søren Ingemann Larsen, den store hovedforbryder. Ja. Ham er jeg gift med, så jeg har været med til at betale bøden. Ja. Og så fandt jeg så ud af, at Willy Køber. Køber. Han havde været leder i mange år. Så sad jeg over her i vinters, da det jo koldt vinter, og for mig selv over i sommerhus på Holm. Og så ringede jeg til Willy Køber, for jeg havde fået en liste. Jeg havde været derinde og fået en liste over alle telefonnumrene. Så ringede jeg Willy Køber, og vi fik en sludder. Og på et senere tidspunkt, så sagde jeg, at vi kan snakke sammen senere, fordi vi skal også mødes derinde, og det gjorde vi så også. Det kom der så ikke noget ud af, sådan set. Ikke? Men så ringede jeg op igen, og så sagde han, ved du hvad? Der er ingen, der må få at vide noget. At de nye må ikke vide noget om retssagen, det sagde han til mig. De må ikke vide noget om retssagen, de nye. Må ikke vide noget om retssagen. Det skulle faktisk ind. Så sagde jeg, jamen det ville være meget smart, hvis I returnerer pengene, så siger vi ikke mere. Så lader vi det hele gå op i en højere enhed. Ikke? Ja, så vi returnerer de penge, og så fik jeg så et brev om, at hvis jeg skulle komme derinde, så måtte jeg ikke omtale retssagen, hvis jeg kom ind på instituttet. Men jeg måtte godt komme og læse symbolerne og lære symbolerne. Sådan noget, ikke? Men jeg måtte ikke... Du skal sige, at du har skrevet i flere omgange til rådet. Også det. Jeg har skrevet i flere omgange til rådet. Ja. Og de har så svaret, og vi har skrevet meget rammende, og Peter har hjulpet mig med teksten og sådan noget. Ikke? Total rammende. Men de giver sig ikke. Det er jo klart. De er sådan, det er ikke til at have med at gøre. De skal jo også bruge pengene selv til deres lønning og alt muligt. Så det kan man ikke rigtig. Spurgte du dem, hvordan de forholdt sig til den karma, det giver sagen? Ja, men det svarede de ikke på. Det svarede de ikke på, ja, sådan set, ikke? Ja. Jeg sagde, at i virkeligheden med den bøde, der forhindrede de Martinus' udbredelse. Fordi det var besvær for livets skole. Livets skole kører på gaveprincippet, skrev jeg, ikke? Og det er svært at betale så mange penge ud for gaveprincippet, ikke? Først ville han bilde mig ind, at det var boet, der betalte. Det ligger, at pengene er i boet. Men så siger jeg, at der er 2.000 kroner. Det, der skete, det var, at Hermansen, Kosmos-redaktøren og Willy Køber udtalte vidt og bredt, at Birkløveret ikke havde lidt nogen overlast. Ja. For boet havde betalt det hele. Ja. Men sagen er, at boet havde ikke 2 millioner kroner. Ja. Det havde 2.000 kroner, for Kurt døde med 2.000 kroner på lommen. Ja. Så vi blev nødt til alle, os fire, Søren Ingemann Larsen, ja. Annette og ja. Ingrid selvfølgelig, og mig, ja. Jan Langkær, og dække bøden, MI's bøde, på 2 ja. Millioner kroner. Ja. Rutter bare løbet tør for penge, så vi var ikke fire om at betale det, vi var tre om at betale. Ja. Ja. Så det, og så den, du gik jo ind for at gendrive den påstand, at vi ikke havde lidt overlast. Ja. Vi er jo gældsat ind til flere liv frem i tiden, ja. Fordi det er millioner, mange millioner, vi skal betale. Ja. Det var derfor. Ja, ja, ja. Men så er vi havnet op i, de afviser alt. De afviser alt. Og Peter og mig blev enige om, at jeg skal ikke rigtig gå derind. Det fører ikke til noget i forhold til det. Ja. Det jeg tænkte så, fordi at nu er jeg med i en andelsforening. Danmark er et andelsland jo, ikke? Og det hedder andelsgårde. Vi opkøber gårde med jord til her i Danmark. Vi betaler 150 kroner om måneden. Sidste år var der 2.000 medlemmer. I år er der 3.000, og vi er ved at købe den tredje gård. Du ved, ikke? Så vi på samfundets betingelser, så overtager vi langsomt jorden. Danske.
landbrug, havde jeg sagt det. Og lave til økologisk og til, hvad sagde jeg, med gårdbutikker til folk, der gerne vil bo derude og sådan, ikke? På den måde. Sådan foregår det. Og så er der så, så er der forskellige årlige ture, der foregår ude på de gårde og sådan, og man kan se, hvad der foregår og sådan, ikke? Har I købt de gårde? Ja, seks. Seks gårde er opkøbt, ikke? Og det er, jeg kan se, det er sådan nogle unge familiefædre, de er jo kvikke. Det er sådan almindelige humanmaterialister, som man kender, ikke? Som ikke er inden for det åndelige og så videre, ikke? Men det der, de kan de. Det der med business og sådan noget, ikke? De ser, hvor der er en gård, der skrænter. Og hvor banken godt vil have bare lidt penge, ikke? Sådan set, ikke? Og så kommer de med beløbet, ikke? På den måde, så det er det, vi er ude på. Inden for andels gårde, ikke? Og er det sådan det, med Martinus? Nej, det er, det kan man ikke, fordi det der med Martinus, det er svært at få folk på. Jeg kan se, at jeg har 5 børn og en hel masse familie, og så der er ingen, der er rigtig. Jeg er den eneste efter min mor, der er Martinus. Ikke? Fordi ligesom Jan siger, enten så går man i dybden med Martinus, eller også så bliver man væk. Sådan set, ikke? Så der er ikke rigtig så meget mellemvej med lidt Martinus. Sådan det har jeg ikke set. Når folk først går ind i det, så går de helt ned i det. Så no way back. Sådan er det. Jamen så tænkte jeg, at det der andelshalløj, det kunne vi også lave helt, som set. Ikke? At hvis vi hver især går ind på vores netbank under betalinger, og så er der en trin, der hedder faste betalinger, og der koder vi bare nummeret fra Jans ind og betaler mellem 100 og 200 kroner automatisk hver måned. Sådan at Jan kan disponere og give de penge tilbage til de her venlige folk, der har sørget for, og så klarer vi det selv på den måde. Og det er jo ikke noget, der koster den enkelte noget særligt. Og lidt hver måned. Og det er jo banken, der ordner det, så man ved det ikke. Det er sådan. Og så tænkte jeg, at jeg ville lade den her seddel gå rundt, som Livs Skole har skrevet. Og så dem, der har lyst til at fotografere den med deres telefon, de kan bare ind, og så hvis de har lyst til at holde den stille på faste betalinger, så går det helt automatisk. Mm-hmm. Det er ikke noget, der gør ondt. Det kan jeg godt garantere. Og så fordeler Jan det mellem dem, der har været så venlige, for det var i sidste øjeblik, det der skete. Og det var på en dag, og de var onde. Det var rent og skært om gammeldags ondskab, de var ude på at gøre dem fuldstændig svære. Det var det gamle Rom, hvor Cæsar skal myrdes og sådan noget. Vi er derhen. Hvis de er onde, hvorfor så betale til dem? Jamen det er ikke dem, vi betaler. Ja, men det er jo ikke dem, vi betaler til. Det er jo de der, der har været så venlige at låne pengene til Jan. Fordi de skulle have bøden. De skulle have pengene. Ellers så... Vi skal lige forklare, at ellers så ville Annette have mistet sit sommerhus. Fordi at det var lykkedes Kurt at sikre alting. Men han havde jo ikke kunne sikre sommerhuset, fordi det ligger, hvor det ligger. Det er en del af den gamle ferieby. Og derfor har... Det var det eneste Kurt ikke havde, var lykkedes med at få overgivet hele sit sommerhus til Annette. Så han havde forsøgt at lave den der konemodel. Han havde planlagt det, at han ville ikke betale den møde, hvis den kom. Han havde planlagt, at han skulle ikke have en øre på lommen. Det har han fortalt mig i hvert fald. At hvis de kom efter penge, så skulle der ikke være nogen. Men det var der, fordi at sommerhuset ligger, hvor det ligger. Ja. Og det var derfor, at vi blev nødt til at hjælpe. For ellers ville Annette miste sit sommerhus. For så kunne vi jo godt have trukket ud, og kan vi ikke vente med at betale og alt det der. Men pludselig drejede sig om at betale lynhurtigt. Hvem er Annette? Og der er en ting, der er en ting til. Der er en ting til. Det er en side af sagen, og det er helt rigtigt, det Ingrid siger. Men der var det ved det, at der var lå et plot bag alt det der. Vi skulle betale 2 millioner, og det havde vi 2 timer og 5 minutter til at gøre den dag. Og det ved jeg godt, der er forskellige synspunkter på, men det er mit synspunkt. Fra klokken 10 fik jeg at vide, 10.05 fik jeg at vide, det var 2 millioner. Vi havde ringet en uge
i før og spurgt instituttet, hvor meget er vi skal bevidst, nemlig om det var 1,5 millioner eller 2,5. Vi anede ikke beløbet. Men så siger min advokat, vi har skiftet advokaten, og advokaten siger, det er nu, vi skal betale. Og Annette skulle i boskifte klokken 1. Og så sagde hun, jeg tager min gamle cykel derind. Så sagde jeg, nej, det gør du ikke. Jeg kører dig direkte derind. Og der havde de skrevet op på tavlen alt. De ville slagte Annettes hus, mit hus, alle vores huse og mit firma. Alt ville ryge i løbet af den dag. Men vi betalte, så havde Annette den morgen betalt 2 millioner. 2,1 millioner næsten. Eller deromkring. Bare betalt ind. Ellers havde instituttet taget alle vores firma, alle vores huse. Så vi var, det hele var røget på én gang. Med plottet blev forhindret, fordi vi havde Knud Jakobsen med fra retten på Vrangen, og han sagde, at det er fuldt af frimure, det der retssystem, og de vil bare have det her ned med nakken. Alt det med reinkarnationen, væk med det, ud med det. Så I lukker livet skole, I lukker det hele på én gang. Men vi fik det forhindret, og så sker der det på bomødet, at Knud Jakobsen siger, Annette, læg lige det papir over på den anden side af bordet, og det hed, hvad hed den? Advokat, han hed Schwartz. De hed jo alle sammen Schwartz, dem der. Schwartz, Finn Schwartz, tror jeg, han hed. Og ligesom frimurende formand, Walter Schwartz. Det er Schwartz alle sammen. Og det, der sker, han lægger så det der papir. Jeg har nu her for kl. 11.00 betalt 2,1 million til Martinus Instituttet, så de kan få deres penge ind. Og så gik det, der skete med advokaten, Schwartz, han gik i koma i over 7 minutter. Han satte sig ned med hænderne i hovedet og vidste ikke, hvad han skulle gøre. Han var lamslået. Hele hans plan var gået. Det, han havde skrevet på tavlen, kunne bare slettes. Ja. Den der nedslagning af os alt sammen kunne slettes. Og så siger han, så er det bare en almindelig bosag. Så hele hans plan var gået på. Det var den der, det firma var, nu det hedder Horten. Ja. Det var Horten, det var dem, der lige har været den sorte svane. Ja, for fanden. Men den sorte svane var en, han blev frataget 57 konkurssager. Så de er jo ret ekspert. Horten er jo ekspert i at lave konkurssager, og han var også ekspert i det, ham der. Men det lykkedes ham ikke at knække os. Så det blev betalt, og så bakker vi stille ud. Men problemet er nu, at vi er jo selvfølgelig gældsat alle sammen, også i firkløveret, så vi har brug for, at der kommer penge ind, så ikke vi er gældsat til vi er 110 år gamle. Det er simpelthen det, der er problemet. At alle de penge skal betales tilbage og fordeles tilbage til det. Det er jo egentlig det, du beder om. Ja, det er, at vi laver et andels. Og hvad siger? Jeg har lyst til at sige noget i forbindelse med det der. Det var ikke kun det, men det var også det, at Kurt han havde ikke sørget for det der sommerhus. Og så var hun nødt til at sælge, men hvis hun solgte det, så var det jo dem, der skulle have det. Så hun har ligesom lavet det forfald og sådan. Altså hele den der historie. Jeg fik en snak med hende her, da vi var på Avnø. Og så fortalte hun, for at undgå alt det, var hun kommet så langt, fordi hun havde mistet, hun ville ikke have bil mere, og sådan noget, siger. Så hun var ligesom ved. Så hun har gjort det, at hun har givet sønnen som arveforskud. Så hun var kommet ud af hele det der med, at instituttet kunne sætte sig på huset her nu, fordi nu var det sønnen, der havde gået som på arveforskud. Hører ligesom med til den der historie. Men der er det ved det, det er rigtigt, hvad du siger, Connie, men instituttet havde hele tiden forbudt hende at afhænde huset, indtil det øjeblik, hvor bøden var betalt, da de havde fået deres penge i kassen, det kære institut, så kunne hun sælge sit hus til David, hendes søn. Ja. Det var først der, det var kun for 2 år siden, det kunne lade sig gøre, eller 3 år siden. Så blev det lige pludselig, for de havde hele tiden holdt hånden over huset, så de kunne tage hendes hus til at betale bøden med. De ville jo tage alle os af hus. De vidste præcis, hvad jeg havde, og hvad alle havde af huse og sommerhus og firmaer. De vidste det hele, der var skrevet op på tavlen. Indtil det blev lagt over til ham der Schwartz, Finn Schwartz. Så det var nedslagningen af os var fuldstændig planlagt af advokaterne. Og det er jo instituttet, man kan måske ikke bevrede instituttet det, fordi de ved jo ikke, hvad de har. De har sluppet os ind til rovdyrene jo, advokaterne. Det er jo det, der er sket, og Martinus sagde jo tydeligt, I skal aldrig benytte retssystemet. Det siger han i rådsretret, det er oldnordisk. Det juridiske system er oldnordisk. Brug det ikke. Ja. Punktum. Ja. Jamen, jeg er også færdig. Er du færdig? Det er godt. Er du færdig? Jeg er færdig. Okay, tak. Jeg føler mig. Alt det, I gør, ja, jeg kunne fortælle en masse mere, men jeg vil heller ikke trætte folk med. Der er sket så meget, I fatter det ikke. Men heldigvis.